Hej alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag, der skal vi altså lave noget vold grineren. Junkyard har altså skrevet til mig. Det skal lige siges, at Junkyard er altså sponsoreret af den her video, så hashtag reklame. Men Junkyard, de skrev til mig, at Tonse, vil du gerne have noget nyt tøjskab? Ja, det vil jeg faktisk rimelig meget gerne. Hver gang du får et kill, så må du altså få et stykke tøj inden for Junkyard. Så jeg har taget challengen op. Vi prøver at få så mange kills som overhovedet muligt. Ligesom som de andre challenges, vi har lavet. Husk at like og subscribe. Husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange kills I tror, jeg får. Vi ses. Tonse glemte at sige, at du kan bruge koden TONSE20, så får du 20% rabat på Junkyards hjemmeside. Et kill lige med et stykke nyt tøj fra Junkyard. Challenge accepted. And we are ready to go. Som I kan se, så har der lige været dummedays ting. Og når I nok ser den her video, så er det nok den nye sæson, fordi at Tonse han er produktiv. Hvor lander vi henne, mon? Jeg tænker sgu, vi lander The Shark, som vi altid plejer. The Shark er altid det bedste sted, hvor vi kan få grapplerne og hop højre, hop venstre, hop højre, hop venstre. Så man kan hurtigt få nogle kills hele tiden. Eller vi kunne også lande på en lama. Jeg ved du sgu ikke lige helt. Ej, vi lander sgu på en lama. Jeg magter sgu ikke til at flyve så langt. Jeg kan se en lama her allerede her. Jeg er jo DK's bedste lama spotter, så det er jo ligegyldigt hvornår, så kan jeg jo altid lande på en lama. Og lama, det er altså så vold OP. Man får så mange mats, og man får altid garanteret noget shield med sig. Så jeg tænker, vi lander på en lama. Og så har man også altid lige en jump pad, så vi kan altid jump pad til den første i hvert fald. Lad mig se, hvad jeg får her. Okay, lidt fakes her. Ui, der er en, der lander helt over. Jeg kan lige kaste nogle fake tonser herover, så jeg lige kan forvirre ham lidt. Jeg har faktisk allerede det, vi skal bruge. Full shield og pads og det hele. Lad os bare gå instant efter dem. Hey, let's go. Et enkelt kill fra starten af. Det er altså et stykke tøj for mig. Se om vi kan finde flere. Allerede god start. Et stykke tøj. Jeg håber legit, jeg kan finde nogle hele tiden. Ellers er det altså rip. Ui, jeg ser fandme en her. Jeg ser en lille Deadpool. Hvad laver Deadpool? Nej. Hopper han bare ned og dør til fall damage? Ej, Deadpool, det kunne du altså godt lige have været bekendt at give mig et stykke tøj der. Hvad fuck? Det var selvfølgelig en loco, my loco. Ej. Han vidste godt, at jeg var ved at lave challenge. Det kunne være, at den bot, at den samarbejdede lige med Junkyard, lad os sige. Så Junkyard lige havde ringet til mig og sagde, hey, du skal lige dø med Vilje der, fordi der kommer en dons efter dig. Nej, hvor uheldig kan man være der. Jeg tror måske, det var den eneste land her eller hvad. Men vi har ikke tid til at løbe rundt og loot her. Vi har altså kun tid til at løbe rundt og flag folk. Vi har ikke kill dog. Solen går den der vej, så lad os gå den vej af. Jeg har altså fint nok loot. Blå af jer, blå SMG. En grå attack, det er ikke så godt. Men må ikke, jeg kan skyde en eller anden, der har en guard. Shotgun eller et eller andet. Ui, der er en, der skyder efter mig. Det skulle han aldrig have gjort. Det skulle han aldrig have gjort. Når jeg ser ham der, så ser jeg bare et stykke nye sko, en ny t-shirt eller et eller andet. Det jeg tænker, jeg vil gerne vil, i hvert fald vil have, det er i hvert fald en ny t-shirt. Et kill. Ui, jeg ser sagt med sådan en der. Vi er så hurtigt på den. De skulle aldrig have givet mig sådan en udfordring her. Bumme lum, bumme lum, lum, lum. Easy clap. Det blev altså 3 kills allerede. Rigtig, rigtig, rigtig god start for mig her. Og han havde en grøn tag. Let's go. Så jeg får opgraderet lidt min shotgun her. Jeg tænker, vi tager et flyveskid, så vi kan få noget godt overview. Og så kan vi kan flyve direkte efter folk. Jeg håber stadig, jeg kan finde folk lige så godt, som jeg gør lige nu. Det er altså rigtig, rigtig god start. 3 kills, det er lige med altså 3 stykke tøj. Er der nogen i Holly? Hello. Er anybody in Holly? Nobody in Holly. Hvor søren skal vi flyve hen? Oj, jeg ser en mere her i Solly. Det er altså godt, jeg lige var 500 IQ her, og så tager flyveren. Bum, badum, bum, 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 bum. Hello, my name is Tonse. I am a pilot. Lækkert skud her. Klapper ham easy hurtigt. 4 kills. Det er altså 4 stykke tøj nu. Ej, hvor lækkert. Jeg er altså killkongen, men det var måske den nemmeste udfordring at give til lamakongen Tonse. Endelig plejer der også at være en hel masse på. Ja, der er ikke flere, der vil op og fight med mig. Nu vil jeg altså bare flyve rundt som en pilotmand her, og så se, om jeg kan få nogle kills. Det var 3. Det er ikke så godt det her, at jeg ikke kan finde kills. Jeg ser en her. Må vi lige gå lidt nedad, så vi ikke falder for langt ned. Det er så mit hemmelige våben, det er flyet. Oj, shit. Hvor er han lige ud? Easy clap. Han havde ikke engang noget våben, ham der. Eller jo, han havde våben. Han havde ikke noget shield, det var det, jeg mente. Nemt. 5 kills. Man kan altså, selvom man er gamer og professionel gamer, så skal man også se lidt godt ud til det. Så lidt damerne og sådan noget jo. Vi skal bare ud i helikopter. Folk dør stille og roligt. Der er altså kun 28 tilbage, og jeg har 5 kills. Hvorfor kan jeg ikke finde flere mennesker? Jeg siger hallo. Hallo. Jeg forstår slet ikke en brik. Vi flyver legit rundt på hele mappet for at se, om vi kan finde nogen. Men jeg kan legit ikke se nogen. Oj, jeg ser en herovre. Det er altså godt, vi har flyvemaskinen her, men den har altså ikke ret meget liv. Hvilket ikke er ret godt. Det er altså Banan John her, ud af det der. Oj, shit.
Boom. Easy clap for den her banan John her. 6 kills. 6 kills. Ej, hvor lækkert. Jeg kommer til at se helt drippy ud nu. Vi skal så videre. 400 liv på det her fly her. Hvis jeg ikke havde flyet ind, så det er seriøst været svært. Og den der nye zone der, den er helt mærkelig. Man kan svømme ud i den og alt muligt. Det skal vi altså ikke ud og røre i. Specielt når vi sidder og laver en 1 kill lige med et stykke tøj fra Junkyard Challenge. Kom så. Og zonerne er i Wailing Woods. Eller ikke Wailing Woods. I Weeping Woods. Og det er altså det værste, fordi så kan folk bare gemme sig under træerne. Og jeg hader, når folk gemmer sig under træerne. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad der sker, altså. Nej. Jeg flyver altså alt, hvad jeg kan op i luften for at se, om de kan finde mig eller høre mig. Skyde efter mig. Hallo. It's Dante. Hey, der er ikke, der skyder efter mig. Jeg ser ham. Det skulle han aldrig have gjort. Det skulle han aldrig have gjort. Det håber jeg, han fortryder. Hvad laver de? Altså, de siger alle de der, jeg skyder her, de er bare sådan, ja, her Tonse, du må gerne få et gratis tøj her fra Junkyard. Vi støtter dig, vi hjælper dig. Er der en, der jumper dig? Ej, jeg rammer ham for 50, jeg prækker ham også instant. Boom. 8 kills, jeg har så fået 8 tøj. Ej, jeg ser en her i Wailing. Eller en. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det for Wailing. Jeg er stadig i det gamle map der. Det hedder selvfølgelig Weeping. Kom her, din lille hund. Boom, shakalakalaka, boom. 9 kills. Ej, hvor lækkert. Han havde også godt loot ham her. Han havde en blå shotgun. Nu har jeg altså ikke lige flyet her. Jeg er stadig 12 tilbage i det her game her. Jeg har 9 kills. En buske camper. Godt en. Hey, du skal ikke løbe væk fra mig eller dø til en anden. Du skal dø til mig, så jeg kan få masser af tøj. Gemmer sig i busken. Jeg kan altså se gennem busken. Jeg har lidt wallhack. Okay, så 10 kills. 10 tilbage. Det er bare 10. 10 tilbage. 10 kills. Og jeg ved ikke, hvad den sidste betyder. Men triple 10. Oj, jeg hører nogle skyde herovre. De donerer bare tøj til mig. Alle de her bots. Jeg kan ikke ramme ham. Nej. Jeg fik killet. Nej. Hvor er jeg heldig. Og han er hvid. 11 kills endnu. Oj, han har drummy. Let's go. Han har drummy også. Drumgun, det er altså noget af det bedste controller-våben, og jeg har altså lidt et controller af. Okay, 12 kills, de med 12 stykke tøj. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal bestille, altså. Kommer jeg jo bare til at bestille sokker og underbukser og alt muligt lækkert gøj. Jeg sagde det jo. Det er altså en farlig udfordring at give til mig det her. Flyver mere rundt her og kigger. Lad os bare lige scout heroppe i luften, tænker jeg. Men det er det her med Weeping. Det er så altså voldsvært at se, og specielt ude i det her vandzone-agtigt. Det tager jeg altså ikke bevæge mig ud i det der. Det er så altså voldsvært at se de her træer her. Oj, der er en kæmpe billfight herude. Ude i vandet. Ude i the ocean. Jeg sidder og skyder en eller anden ned i en bus. Huh? Shit. Det er vold mærkeligt at se sådan her. Man kan ligesom se igennem bensene. Nej, han tog mit kill ham der. Boom, shakalakala, kommer bare drummy gun. Okay, 4 tilbage, eller 5 i alt. Der er så vold mange masser. Jeg er stadig fuld liv, jeg har masser af det hele. Det ser sådan helt... Jeg kan slet ikke. Man tror jo fandme, at man er under vandet, når man er herude. Er det, når man går mere mod midten, så ser det lidt mere normalt. Ja, det gør det. Lad os se, om jeg kan få fat i det. Jeg ser en eller anden med en butterfly her. Rammer ham 23. Han tager altså noget af det loot der. Og det er altså godt loot, der er herovre. Så er det godt, jeg har drømme i. Oh my god, super 40 i headshot. Skyder vi igennem tingene. Let's go. Easy clap. 14 kills. 4 tilbage. 4. Næsten. Okay, altså trods af den der, den sidste ting, det er bare min samlede kills. Hvis nu var jeg for eksempel spillet squat eller duo eller et eller andet. Ja, så det er jo det. Det er jo lidt akavet, når jeg kan finde lidt flere lige nu. Jeg har dræbt så mange, altså zonen er så... Ui. Det er altså godt, jeg har de her jump pads her til, ligesom, så jeg kan flyve op og kigge, hvor folk er. Jeg flyver direkte over til den her. Drømme far her, han havde det som bog. Han havde 2 pads. Der er kun 3 tilbage nu. Jeg skal se her det sidste kills her. 15 kills i alt. Det er altså 15 styk nyt tøj, jeg får direkte ind i mit klædeskab. Ej, hvor lækkert. Kom så. Holy shit. Oh my lord. Jeg blev fuldstændig beamet. Jeg er helt sindssyg ham her. Jeg er helt tryhard ham her. Det er vold mærkeligt at se igennem det her. Jeg popper lige en big her. Jeg skal ikke tage den her. Hvad laver han?
jeg cracker ham. Det er så godt, jeg har drømme her. Let's go. Lille triharder, mand. Det er også ham, der havde grappleren, det er derfor. Lille triharder. Let's go, 16 kills, der er en tilbage. Jeg kan potentielt få 17 kills. Håber ikke, jeg choker den her. Oj. Hvad? Satan. Let's go, 16 stykker tøj. Let's go. Så skal jeg så ind og bestille 16 stykker tøj. Ej, hvor lækkert. Okay, så der er så nu gået et par dage, og jeg har fået alt mit 16 stykker tøj. Jeg har fået den første kasse, hvor jeg havde fået 8. Jeg tror, jeg fik 8 tøj. Så Junior, de skrev, at det ville komme i 2 pakker, fordi jeg har fået så mange kills. Men jeg har fået alt fra t-shirt, fra hoodies, fra en ny jakke, underbukser, sko, helt lortet. Tusind tak til Junkyard for at sponsorere alle de her ting her. Husk at like og subscribe. Husk også at følge Junkyard. Linket vil være nede i beskrivelsen. Du kan bruge kode Tonsa og alt det der. Vi ses. Brug kode Tonsa i items job. Ja, ja, ja. Skin, skin, hey, hey.